God eftermiddag alle sammen, og tak fordi der er så mange, der har lyst til at høre omkring mit nye IT-produkt. Mit navn det er Mikkel Fink, og jeg kommer fra Dansk Landbrugsrådgivning. Til dagligt der er jeg programmør og IT-konsulent. Jeg er her i dag for at fortælle jer om min seneste opfindelse. Den moderne landmand han henter og indberetter geografiske og rumlige oplysninger samt andre data vedrørende sit landbrug i et hav af forskellige databaser. Han bruger oplysningerne som en støtte til at styre sine beslutninger vedrørende hans markarbejde og til at kunne dokumentere sine handlinger over for myndighederne, hvis der skulle være noget i vejen med det, han laver i sidste ende. Hvis du er træt af at skulle indkode dine data i alle mulige forskellige systemer og spilde din dyrebare tid på det, så kan dette produkt gøre dit arbejde meget nemmere. Ved hjælp af min nye opfindelse, en ISO-standard, som behandler data på tværs af webkilder og servere. Det er kombineret med en GIS data online opkobling, og GIS det står for Geografisk Informationssystem. Diverse server og systemer kommer så at sige til at tale samme sprog. Det kommer så til at betyde for jer, at I får en mere effektiv og anvendelig adgang til de data, I har brug for, og at jeres data kan opdateres real time, det vil sige løbende direkte fra marken eller andre datakilder, mens handlingen den nu sker. For eksempel så går du rundt ude på marken i færd med at høste, og du opdager lige pludselig, at der er noget korn, som ikke er anvendeligt til at høste. Du kan så med det samme sende dine data til en computer, som så kobler det hele sammen. Forskere fra Aarhus Universitet har i tæt parløb med Dansk Landbrugsrådgivning og IT ved Videnscenter for Landbrug og udenlandske samarbejdspartnere afprøvet dele af ISO-serien i et internationalt EU-projekt. ISO omhandler digitale geografiske data. Forskerne og landbrugsrådgivere har i projektet arbejdet med at udvikle standarden specifikt på markbrugsområdet. Afprøvning af produktet har givet meget positive resultater, og vi er meget tilfredse med vores endelige produkt. Vi håber på at kunne effektivere jeres hverdag, så I kan nå meget mere. I vil pludselig få meget mere tid. Vores produkt er meget let anvendeligt. Det eneste I skal gøre, det er at kontakte vores serviceafdeling. Derefter vil I hurtigt få en konsulent ud, for at sætte jer op til vores system. Højst en uge efter vil I være oprettet i vores netværk, og vil lynhurtigt være online og klar til at spare tid. Hvis I har lyst til at læse mere omkring vores nye system, eller bare er interesseret i vores videre arbejde i landbruget, så har jeg lagt nogle folder rundt omkring i salen, og ellers så kan I finde meget mere på vores hjemmeside www.landbrugogt.dk, og der er I meget velkomne inde. Tak skal I have.